Vi skal alle sammen være glade. Mm. Vi også gerne have en sluk med cherry. Vi skal ikke drikke det lort. Dr. Ötzi. Fuck off, ja. Place. Vi lader en godnat-historie. Godnat-historien. Hvad er det der? Det er sådan en arm. Er det Hvad er det, vi kom fra? Du skal bare for helvede, Niels. Skal vi køre den langt ud i dag? Den skal langt. Nej, det skal bare være god. Der var engang en lille dreng. Han hed Anton. Anton Auktion! Ej, men lille Anton. Han blev munket. Han var meget glad for sin lille cykel. Og cyklen var rød. Anton, han kørte så meget på sin lille røde cykel. Den var faktisk meget rød. At han blev helt julebenet. Han blev helt julebenet. Mm. Fantastisk. Ej, du bliver nødt til at fortælle det. Kan jeg ikke. Hvad kom vi til? Tag lige en sluk cherry. Efter Anton, han var julebenet. Det var fordi Anton han var julebenet. Mm. Og så... Nej, ikke på den måde. Nej. Anton, han har kørt. Det er Anton, han har kørt meget på sin cykel. Da Anton han havde kørt meget på sin cykel, der var han træt. Meget træt. Og det var faktisk rigtig meget træt. Mm. På pækken. Nej, hvorfor skal det nu med? Også på pæk. Også på pækken. Også på pæk. Nu skal den jo ikke blive bizarre, den her historie. For neden. Også For neden. Og så blev han så træt af det hele, at han købte et havlegevær. Ej. Nå. Så blev Ja. Anton, han blev så træt af det. Nej, jeg kan ikke forklare det. Hvorfor? Anton, han blev så... Du skal ordne med ro. Bare ro. Anton. Claus. John Claus. Han blev bare sur. Og tvær. Han strikkede sine egne underbukser. Han stod i naboens underbukser. Så var strikket af Bo's mor. Bo, Anton var meget glad for de der underbukser. som var strikket af Bo's mor. Men helt sikkert med Anton. Han fik en for vildeste grineren på. Ja. Så gik han op i loftet. Og fik den for vildeste griner på. Helt perfekt. Perfekt. Anton fik en for vildeste grineren på. Han skulle nok aldrig have kigget i loftet. Idiot. Anton, han var en idiot. Men Anton, Han var en idiot. Antons var ivrig jæger. Janne, ivrig jæger. Antons var skrevet mange har. Men en dag fik Anton fat i hans fars jagtgevær. Det var forkert. Og det var en sidepipe. Det gav ingen mening. Nej, det var en side by side. Lige præcis. Øj, Så kom til at kigge op i loftet igen. og han fik en for vildt til grineren på. Så var det kram. Men Anton, han var ligeglad med grineren. Og Så han pipen. gik ud og skød nogle duer. Og det var ikke lige duer. Også nogle duer. Også nogle duer. Idiot. Så blev meget hurtigt dygtig til at skyde med gevær. Så han skød hende af hans familie, fordi han ikke fik en lille rød gummibold. Godnat. Og så godt. godt.